Vi er gået ind i GeoGebra for i første omgang at konstruere et rektangel. Starter lige med at gå i indstillinger under markader og siger ingen nye objekter. Det gør jeg, fordi der skal tegnes rigtig mange linjer, og det kan være forvirrende med alle de navne angivet på dem. Så starter jeg med at tegne en ret linje. Så tegner jeg en linje, der står vinkelret på den første linje. Faktisk tegner jeg 2. Sådan. Og så tegner jeg en linje, der er parallel med den første, jeg tegner. Sådan. Du kan faktisk se herinde er opstået et rektangel. Det er ikke markeret endnu, men man kan godt se, at det kan være. Jeg kan flytte på de her linjer, så mit rektangel kan vokse i størrelse. Flytter lige de her punkter herud, så jeg ikke vejen. Jeg tror, jeg trækker den lidt her ind på siden, så jeg er lidt mere midt på siden. Nu går jeg ud og bruger mit skæringsværktøj til at finde skæringspunkterne mellem de 4 rette linjer. Så jeg får 4 hjørner i mit rektangel. Sådan. Jeg kan nu markere det som et rektangel ved at gå ind i polygoner og klikke på 4 punkter. Sådan. Så vil jeg lige omdøbe det. Det har et navn, men det er skjult, fordi det bad jeg om. Men nu vil jeg gerne have, at det skal stå der, og jeg vil gerne have, at det punkt skal hedde A. Det her punkt vil jeg gerne kalde B. Det her punkt skal selvfølgelig hedde C, og det sidste punkt D. Jeg kan stadigvæk se, at mit rektangel er dynamisk. Jeg kan ændre størrelsen på det. Nu går jeg op i det værktøj her og beder om at finde arealet af mit rektangel. Sådan, så er jeg også det på. Jeg kan også se, hvis jeg går over og ændrer på størrelsen af rektanglet, så følger det med, at det beregner stadigvæk arealet af det. Nu skal jeg så ind og finde et punkt, der ligger i samme afstand fra A som punktet B ud af denne linje. Det gør jeg ved at bruge redskabet her, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Sådan og sådan. Finder skæringspunktet mellem cirklen og min linje, det er der, og det punkt vil jeg gerne kalde E. Jeg skal nemlig prøve at konstruere 4 retvinklede trekanter, som ligger og omkranser mit rektangel. Jeg skal bruge den igen, for jeg skal nemlig finde et punkt, der har samme afstand fra B som C ud af denne linje. Så gør jeg ved at klikke på B og på C. Bruger jeg igen mit skæringsværktøj, klikker på cirklen og den linje og får et skæringspunkt hernede. Det kalder jeg så F. Nu kan jeg konstruere en trekant, som hedder EBF. Sådan. Og jeg tror faktisk gerne, at jeg vil lave den blå, så vi kan se, at de omkransende figurer ser lidt anderledes ud. Den trekant er karakteriseret ved, at hvis vi kalder det her dens højde, så er det det dobbelte af længden fra A til B. Og hvis vi kalder det her dens grundlinje, så er grundlinjen det samme som længden af den ene side i rektanglet. Så vil jeg prøve at tegne den næste trekant. Og jeg starter med igen at tage cirkel ud fra centrum og radius, for jeg skal finde et punkt, der ligger ud af denne linje, som har samme afstand fra C som D. Så jeg bruger igen at trykke her og trykke ind på D. Bruger skæringsværktøjet på buen og på linjen for et skæringspunkt, og det kunne vi så kalde for G. Nu kan jeg konstruere en anden retvinklet trekant, som ligger fra C til F til G
og den skal lukkes igen. Sådan. Jeg skal videre. Jeg skal tegne de 2 andre trekanter, der omkranser mit rektangel. Og jeg starter med at gå herind igen, fordi jeg skal bruge cirkel ud fra centrum og radius, for jeg skal finde et punkt op ad denne linje, som har samme afstand fra D som punktet A. Så jeg klikker i D og i A. Sådan. Finder skæringspunktet. Der var det. Det kunne jeg tænke mig at kalde for H. Og nu kan jeg så tegne en trekant mere, som er konkurrent med trekanten EBF. Ligger bagenover. Nu mangler jeg at konstruere den sidste trekant. Og jeg bliver polygoner, fordi den er faktisk klar til at blive konstrueret. Den ligger herover. Den går fra H til E til A og op til H igen. Sådan. Nu har jeg konstrueret de 4 trekanter. Det er en lille smule forvirrende, at cirklerne ligger her, og dem har jeg faktisk ikke brug for mere. Cirklen K her, hvis jeg går ind og rammer kanten af den, kan jeg se, at den hedder cirkel K. Og så går jeg herover og finder cirkel K og slukker den. Og det kan jeg så gøre med de øvrige cirkler, så jeg ligesom ikke har så meget på min tegning. Jeg kan også gå ind og prøve her og trække i figuren og kan se, at de omliggende trekanter vokser eller formindskes i samme forhold, som mit rektangel går. Jeg kan også gå ind og markere og finde arealet af mine omliggende trekanter. Sådan. Og så opdager man jo nok, at mine trekanter har samme areal som rektanglen. Det kommer måske heller ikke bag på en. Da det jo er sådan, at arealet af en trekant er en halv højde gange grundlinje, og hvis vi for eksempel tager den her, så har min højde i trekanten den dobbelte længde af AD, men har den samme længde som AB, og når jeg så ganger med en halv, så får det præcis det samme areal som rektanglet inde midt i. Trækker jeg i det, kan vi se, at arealet ændrer sig på alle figurerne der, både trekanten og rektanglet. Lige tage det blå punkt derop, så vi kan det i vejen. Vi tager sådan der, eller sådan der. Det er tydeligt at se, at den store figur, der fremkommer, er jo et parallelogram. Og det er tydeligt at se, at forholdet mellem arealet på rektanglen og parallelogrammet er som 1 til 5. Altså rektanglens areal er 1 gange 10,9, mens arealet af parallelogrammet er 5 gange 10,9.